Eller altså også skal vi vise afstandsformen. Det er en afstand mellem A og B, hvor A er givet ved A1, A2, og B er lige med B1, B2. Afstandsformen hedder A, B og er lige med B1 minus A1 i anden plus B2 minus A2 i anden, og det hele med kvadrater. Vi ved, at Pythagoras sætning, den hedder A i anden plus B i anden er lige C i anden. Og den skal man bruge. Så vi starter med at tage to forskellige punkter i et koordinatsystem. Det kan være det her og det her. Og det her nede, det kalder vi A. Og det her er B, og vi har koordinaterne for dem heroppe. Og så kan man sige, at hvis man laver et punkt C, der er vinkelret, det er jo den her linje, man skal finde. Og når man har lavet den her, så kan man kigge her. Så kan vi lige skrive, at den her hedder C. Det er så, at linjen C skal finde. Og det her er lille A, og det her er lille B. Det er helt normalt trigonometri. Og så ser man her. Så kigger vi først på, hvad er A? For man skal bruge A-enden og B-enden. A, den hedder så B2 minus A2. Det er lige med A. Og hernede, der hedder den så A1. Og her hedder den B. Det vil så gøre, at man siger, ja, det her, det er så B. Det vil så sige, at C, den kalder vi nu AB. Så skriver vi A, B i anden, det er det her, er lige med B2 minus A2, B2 minus A2, og B2, plus, og i anden, plus B1 minus A1. For at få det til at stå pænere, så tager man kvadratet af det hele. Så står der A, B er lige med B2 minus A2 plus B1 minus A1, og de begge to i anden. Og vi har noget kvadratord rundt om. Og det er sådan cirka, det er det samme, som står her for de her, eller de her, det er det samme. Og man kan så bruge afstandsformen til at bevise, eller til at finde cirklens ligning. Så hvis vi starter med at tegne et koordinatsystem, nu gør det lidt pænere. Hvor vi har et centrum, som vi kalder A og B. Den her hedder A, B. Og så har vi yderkant her, som vi kalder X, Y. Det er sådan en cirkel, sådan noget. Og så kan vi sætte, i stedet for B1 og A1, så har vi jo nu A, B, X og Y. Så hedder den så og AB, vi ved, at AB, det er jo herfra og herud. Det vil sige, at man finder, det er radiusen, der er afstand fra punktet her. Og det er vilkåret, hvor det er henne, for det er en helt rund cirkel. Så starter vi med at kigge på X og A. X og A. Og hernede, der hedder det så B og Y. Og det er de samme værdier, de hedder bare noget nyt. Så vi skriver
Så skriver R for radiusen, fordi i stedet for AB, og den er lige med kvadratroden af x minus a i anden plus y minus b i anden. For at fjerne den her kvadratrod, så kan man tage det hele i anden. Så kan man til at stå r i anden er lige med x minus a i anden plus y minus b i anden. Og det er cirkelsligning. Og så kan man sige, hvad kan man bruge det her til? Og det kan man så bruge, hvis man får at vide, at i en funktion, at man får at vide, at den funktion hedder 4 er lige med x plus 1 i anden plus y minus 7 i anden. Så kan man sige, centrum C, det ligger ved, og så fordi det er så plus 1, så er det så minus, for når man ganger ind, så bliver fortegnet vendt. Undskyld, den hedder minus 1,7. Og så kan vi se, at hvis R i anden er lige 4, så må R være lige med kvadratrod 4. Og det vil sige, at R er lige med 2. Så man kender centrum, og man kender koordinaten til centrum, og man kender radius. Og det er det, man kan bruge cirkelsligning til.